Hej, og hjertelig velkommen til Newtown, afsnit 8 i vores journeyman. Vi kom til Wales, og sidste afsnit, der slog vi Airbus UK, hvilket var fantastisk. Vi ligger pt. Nummer 8 i ligaen. I dag, der skal vi spille to kampe. Vi skal spille en pokalkamp mod Mug. Det fortæller jeg om bagefter. Og så skal vi spille en ligakamp også. Først og fremmest, som traditionen nu byder, så skal vi kigge lidt på, hvor vi er henne i verden. Vi er Wales, der ligger i det vestlige England, vestlige Storbritannien, og vi er kommet til Newtown Association Football Club, AFC. Og det er jo der mange af de her klubber i England generelt, der hedder de her AFC. Jeg har ikke kigget på noget. Jeg kunne lige se det billede, du kan se op til venstre. Men vi har jo sådan en tribune, ser det ud til. Jeg tænker, at jeg prøver lige at placere mig. Det er vist det tætteste, vi kan komme med det der. Okay, den ligger derinde bagved. Ja, det var ikke meget, vi kunne se ud fra. Nå. Kan vi rykke... Nå, det må vi lige prøve at se, hvad vi gør. Jeg synes, der var nogle punkter, man kunne... Man kunne stå med det på banen. Okay. Det at vi har... Okay, det er en eller anden børnedag. Det er vist ikke så godt, jeg har det med ud. Det er stadion. Jeg tror lige, der er været film på alle de her... Okay, vi har et stadion. Det er det vigtigste. Det ser faktisk lovende ud. Kan vi se noget udefra også? Der er også en BMX-bane. Stadion ligger deroppe bagved. Fedt. Lad os prøve at gå ind til byen og kigge lidt. Meget engelsk inspireret. Klassisk engelsk landsby. Det ser faktisk okay ud. Også en okay stor by ser det ud til. Newtown. Ja. Det tror jeg faktisk, det skal nok blive godt. Vi skal fortsætte. Vi skal spille pokalkamp. Og det glæder mig sindssygt meget til. Jeg håber, vi kan komme videre i det her. Jeg håber, vi kommer videre. Det er mit største ønske, det er simpelthen at komme videre på pokalen og... klarer os rigtig godt, og vi skal op i den her top 6. Det er så vigtigt. Men pokalkamp om et øjeblik. Og pokalkamp, vi skal spille der, det er mod Mold. Alexandra. Alexandra. Og de ligger pt. Nummer 7 i næstbedste række. Og det skulle da være til at overkomme. Luca Owen er på landsholds tur. Og så ham må vi undvære. Luca Owen, 16-årig venstre midtbanespiller. Brett Taylor tager vi også ind. Der er ikke noget krav om U19 spiller i pokalen, så vi det lige kan se. Så jeg tænker, at vi tager det lidt alderen med. Vi skal udvende den her kamp. Det er et krav fra bestyrelsen at komme videre i pokalen. Et godt stykke. Jeg skal lige hoste. Sorry. Så det bliver spændende. Mold Alexander. Det er noget af et navn her.
Og det ser ikke ud til, at de spiller dårligt sammen længere. De havde nok en god kamp sidste gang. Ja. Vi kører med samme taktik. Jeg synes egentlig, det fungerede meget fint. Der var ikke nogen upser, eller der er ikke nogen store svipser, eller noget som helst. Så jeg tænker bare, at vi fortsætter med den taktik og den startopstilling, jeg havde sidste kamp. Så spilleren kan lære hinanden at kende, og jeg kan også lære dem bedre at kende. Der er ikke så mange undskyldninger. Det her, det skal blive en sejr, fordi altså, vi snakker stadigvæk om et hold fra næstbedste række. Og det, dem skal vi slå. Jeg satte sig faktisk lidt mere på, på de her pressekonferencer. Vi må lige bruge, pressen skal hjælpe os lidt, de her kampe. Når vi er på det stadie, vi er. Nu er der endelig nogen, der snakker med os, så er det også med at få snakket med dem. Og give os til kende. Godt, vi er på udebane. Og ikke mange mennesker på stadion, ser ud til. Sådan der. Aaron Williams. 700. Ah, det er underkendt offside. Jo. Hvad siger de? Roberts. Altså, vi er gode til at fange bolden igen meget hurtigt. Det er jo positivt. Ui, tæt på. Det er jo positivt nok, at vi kan det. Godt spillet. Det er det farligt spillet, det er den for en målmand. Det er ikke vildt med. Så kommer sweeper målmanden lige op. Han skal lige sparke den langt frem. Det er godt. Sådan, den er der. Så er den der. Aaron Williams. 1-0. 7. sæsonscoring. Sådan. Så, Aaron Williams igen. Kom så. Der er ikke nogen derinde over. Ej, Aaron Williams. Han er et bedst inden foran det mål. 2-0. Det er længe siden, jeg førte 2-0 i en kamp, synes jeg. Sidste kamp, men følelsen af, at det faktisk går godt, det er dejligt. Nu skal vi altså bare lige fokusere lidt her. Sådan. Nej. Det er godt taget. Og frispark inden. Jeg synes, de begynder at komme til nogle chancer. Men lige får holdet til at fokusere lidt. Ej, det bliver sure, det skal det ikke blive. Og en rundt til. Okay, vi har godt nok nogle trætte spillere. Taktik. Nej, han er skadet. Er der skadet? Det er ikke godt. Luis Robles kom ind i stedet for. Kom så, drenge. Har vi nogen, der er skadet? Nej, har vi ikke. Hun er ved at være trætte. Vi skifter lige lidt ud. Maffred Jones, der. Ui, jeg var tæt på at score. Kom så. Kampen lever jeg nu. Ikke mål, men ja, nu er vi så. 2-0 sejr indtil videre. Det er sgu okay. Men vi har altså også nogle spillere, der er vanvittigt trætte. Vi har heller ikke meget at skifte ud med.
Desværre. Åh, nej. Ja, hvis man nu kunne låne nogle spillere i England, for eksempel. For nogle League One-klubber eller et eller andet. Det kunne man måske godt. Med god vilje. Jeg ved ikke, hvor realistisk det er at låne i England. Det er jo noget helt andet. Jeg ved ikke, hvor vi måler os i forhold til andre engelske hold, men vi er nok lidt nede i rækkerne. Det er Fumpar med Vande ved 69 dage. Det er skidt. Det er faktisk rigtig skidt. Det er så skidt, så... Altså, han har gjort det sindssygt godt allerede, bare de to kampe, jeg har set indtil videre. Det er jo faktisk ham, der sådan har været med til at lægge op, eller hvad hedder det, være lave assist og så videre. Ja, han scorede faktisk også mod Apple også. Det er hårdt slag for os. Men Flint Town, United næste gang. Vi må se, om vi kan vinde over dem. Ligger nummer 4. Altså, hvis vi kan være på top 6, så skal vi jo vinde over det fjerde bedste hold. Vi skal lige se lovetrækningen. Bare det ikke bliver TNS. The New Saints må det ikke blive. Det gjorde det ikke i hvert fald. Afran Lido. Nummer 6 i næste bedste række. Det er fint. Det er okay. Det kan vi godt... det kan vi godt leve med. Godt. Næste kamp. Flint Town. Det var spændende. Det var rigtig spændende. Godt. Vi er klar til noget pokal fra Liga-fodbold. Der er sket lidt siden sidst. Jeg har faktisk lejet 2 nye spillere. Jamie Vale. Central midtbanespiller. Og så har jeg faktisk lejet en... en lejt ind som angriber, eller højre kant, ja. Og jeg er også ved at prøve at se, om jeg kan få fat på en angriber. Jeg har fundet, at man kan lege i... et internt leje transfervindue mellem klubberne. Der udløber snart. Så jeg tog chancen, og så prøvede bare at lege 3 spillere. Som jeg tænker kunne passe nogenlunde ind. Lige for at få den sidste... Lige det sidste, vi mangler til holdet. Vi stiller lige forfra her. Vi har nogle skader og noget, så jeg lige brug for lige at starte forfra. Og vores nye midtbanemand, han skal vel også ind, går jeg sådan ud fra. Hvad han bedst sammen? Bold til boldvindende og felt til felt. Det er fint. Adam Wilson, han er ikke helt klar, men han får muligheden for at spille ham den nye her, fordi jeg tænker, vi har brug for spillere, så det er så nemt. Skal de unge med? Okay, faktisk vil jeg have en del spillere nu, kan jeg også se. Der er ikke så meget offensivt at komme med. Robles kommer også med. Jeg blev for fristet sammen med Mwande ved at komme med. Så jeg er sgu bange for, at jeg kommer til at bruge ham. Det kommer til at savne ham i hvert fald. Jeg kommer til at få brug for ham. Lad os sige det sådan. 2 nye lige for bare lige nogle højtal her. Sådan. Godt. Se om det hjælper lidt på holdet at lige komme lidt nyt blod ind. Spiller mod Flint Town, nummer 4. Det er en vigtig kamp. Det er alle kampe. Alle kampe er vigtige, det her. Lige hvor vi er nu, der er alt. Alle kampe er vigtige, og vi skal ud og vinde alt. Men jeg kan ikke se, hvorfor vi ikke skulle. Jeg synes faktisk, vi har et godt hold. Overrasker mig i hvert fald meget.
fik Flint Town lige en lille mulighed. Craig. Ui, godt spil ind. Wilson. Åh, det var tæt på. Hvor lækker. Hold nu op, mand. Det går okay, synes jeg. Altså, stadig må jeg da topholde med. Perry. Åh, lad være. Jeg har ikke brug for at komme bagud i hvert fald. Ej ja. Den har done. Done, han har den. Åh oh, nej, er der mere så skadet? Hvem er bedst i to? Der er ikke nogen anden bedst. Robleside er set... Åh, nu hører man det der. Robleside er set spillet. Ej nej, er der mere blevet skadet? Det er... Det værste, der kunne ske. Og så kommer jeg med Adam Wilson. Det er den nye light mand. Ej, det er vigtigt. 1-0. Fedt. Ej, hvor er det fedt. Det er den nye mand. Wilson. Lige nu har vi to, vi mangler to af vores bedste spillere. De er skadet lige nu. Det er skidt. Men lige nu har jeg faktisk kun 4 point op til Flint Town på 4. pladsen. 5 point op til 3. pladsen, der giver noget europæisk. Det ville være crazy. Tager lidt udskiftninger. Tæt på. Kom så. Det vil blive en dejlig sejr, det her. Yes, sådan der. Luis Robles. Lidt drop af målmanden. Pyt nu med det. Vigtigt. Edder man med godt gået, gutter. Sådan. Vigtig sejr. Vigtig sejr. Jamen altså, det kan vi næsten ikke. Wow. Det var fedt. Det var rigtig fedt. Næste kamp blev nok lidt sværere. Måske en lille smule sværere. Det er tredjepladsen på udebane. Det er jo ikke fordi, at jeg tænker, at den er helt umulig, men... Og det er også godt for at spille, at de får noget pause nu. Det her, der er mange, der er trætte. De er rigtig, rigtig, rigtig trætte. Og vi får en lang december måned, kan jeg se. Aberystwyth. 2 kampe. Okay. Det var lidt dårlig planlægning. Det kan blive afgørende. De ligger nummer 6. Nå, spændende. Næste kamp. Vi kører bare. Vi kører derudad. Jeg håber lige, vi får den her angriber. Nu må vi se. Aaron Williams. 6-7 måneder.
Det er skidt. Det er eddermame skidt. Altså, det betyder, at vi skal ud efter en... Vi skal da angribe mere ind, så, eller hvad? Det bliver vi nødt til. Det er han, der løjt Marsh Hughes. Han er i gang med at prøve at lege. Altså, jeg skal bare et eller andet ind. Jeg er næsten ikke glad hvad. Portugiser. 17 år. Det er faktisk meget sjovt. Jeg kunne ikke lave sådan noget fremtidig handel på ham. Jeg er ret godt til den ene. Velfri fremtidig sum. Jeg tror faktisk, jeg kunne få en rejse. Nå. Philip Calais. Ej, det her det er skidt. Jeg tror også, vi skal have med nogle spillere, hvis vi skal ham Craig Williams der. Har vi så rigeligt til backpositionen. Nu får jeg ham ud. Jeg tror ikke, vi kan, men vi kan prøve. Nick Ruston, tror jeg også, vi prøver at lege ud. Vi er nødt til at komme af med det spiller, for nu begynder vi at få for mange. Det duer heller ikke. Godt. Nick Ruston. Du må gerne komme videre. Nå, det var lidt op og ned. En slem skade til vores bedste spiller, og det var en sejr, men vi skal have fat i nogle angriber. Nu satser jeg på to nye angriber til næste afsnit. Og så håber jeg, at vi kan få dem ind. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med her i afsnit 8, må det være, vi er kommet til. Næste afsnit bliver endnu federe, endnu vildere. Vi skal spille uden angriber, måske. Who knows? Vi er i hvert fald ved at hente nogle nye ind. Vi ses. Kan I have det godt? Hej hej.